Hej og velkommen til endnu en gennemgang af de her porteføljeopgaver. Det er andet porteføljeopgaveforløb, som vi lige vil komme med nogle generelle kommentarer på. Komme med nogle nedslag og nogle pointer, som vi synes, der er vigtige, I lige får med, før I laver den næste porteføljeopgave. Ja. Som i udgangspunktet, så fik I en opgaveformulering, der var rimelig avanceret, og det beklager vi jo så, at der har været nogle forståelsesproblemer med den. Det tager vi så også til os, og så prøver på at se, om I kan finde ud af, hvad der lige skete der. Men det er selvfølgelig vigtigt, at I tager opgaveformuleringen meget alvorligt, og I kommer igennem den her opgave, hvor I besvarer alle dele, ligesom der var 3 dele i den her opgave, så er det meget vigtigt, at I får besvaret alle 3 dele i sådan en opgaveformulering. Når det så er sagt, så synes vi egentlig, at vi har set en masse gode pointer og en god forståelse af især af de her pointer fra BAME og alt det her, der handler om communities og netværk og alt, hvad der ligger imellem de her 2 yderpunkter. Så det er vi egentlig ret glade for. Den forståelse, den har I vist via jeres analyser. Til gengæld så har der været nogle problemer omkring det der blik på mediet som miljø, som meget vil snakke om. Altså hele medium theory perspektivet i virkeligheden. Den del af opgaven var også uklart formuleret på den måde, at vi bad jer om at karakterisere en case, og vi burde måske egentlig have sagt, jamen vi vil gerne have til at karakterisere mediet. Hvad er det mediet kan i forhold til andre medier? Og der må man altså skelne mellem mediet på den ene side, som en eller anden form for arkitektur, som funktionalitet, hvad det kan, hvad det har for nogle potentialer. Det er et meget centralt ord på den her side. Og på den anden side, så altså mediebrugen, hvad er det nogen gør med mediet? Altså den aktualiserede del af det. Og de 2 ting er ikke nødvendigvis det samme. Man kan godt forestille sig, at mediet bliver brugt på en anden måde, end det lige har været tiltænkt, eller det har potentialer til. Når I er jo IT-didaktisk designer, I skal ud og lave noget med medier, I skal måske designe et medie, I skal i hvert fald bruge nogle medier, så er det altså meget centralt det her, vi kan vide noget om potentialerne med de medier, der er i forvejen, så man ikke selv kun kigger på mediebrug, men altså kan se noget i mediet, der kan bruges til et eller andet, til at flytte noget i en skole for eksempel. Ja. Ja, og så har vi også set noget bedre sprog i den her runde. Det er vi rigtig glade for, at I har taget alvorligt og taget til jer. Der er færre af de her sjuskefejl, det synes vi, der er bestemt, I skal blive ved med at fokusere på, så vi får det helt minimeret. Fordi det er jo sådan set bare en dum ting, der kan lave noget meningsforstyrrende i læsningen for læserne i hvert fald. På den måde så kan man jo sige, at helhedsindtrykket af jeres opgave bliver væsentligt bedre, når det ikke er det element, der ligesom forstyrrer. Ja, bestemt. Så har vi snakket om en problemstilling, som handler mere om de cases, I bruger. I bruger faktisk, I finder nogle ret relevante cases, mange af jer i hvert fald, som er oplagte, og som I egentlig får nogle gode ting ud af. Men der er også nogle af jer, som vælger at gennemgå noget teori, og så putte et screendump ind, eller et screenshot ind i jeres analyse. Og det er simpelthen bare ikke nok til, at læseren finder ud af, om I kan analysere jer frem til, hvad det så vil sige. Altså, I bliver nødt til at lave det der link imellem teorien, som I gennemgår, og det, som I analyserer på. Man kan ikke lægge det ud til læseren, at vedkommende selv skal finde ud af, hvorfor har du sat et screendump af den her hjemmeside ind i analysen på det pågældende tidspunkt. Så det skal I være meget opmærksom på, for ellers så laver I ikke en analyse, så laver I en gennemgang af noget teori og tilføjer nogle screendumps. Ja. Og det er ikke nok. Det er jo sådan, at der desværre er et par stykker, som ikke har bestået opgaverne her. Og af flere forskellige grunde, og det er sådan set ikke, det har ikke haft noget med et fagligt niveau at gøre. Sådan noget. Så altså mere misforståelse og forsinkelse. Men derfor vil vi gerne lige prøve at gøre det klart, hvad er det så, der sker, når man ikke består sådan en opgave. Og det, der egentlig foregår, det er, at vi sætter en dato, som hedder den 24. marts, altså et stykke tid efter I har været på det første seminar i designfaget. Den 24. marts kl. 9 om morgenen,
der skal I så aflevere de resterende portfolioopgaver. Det vil sige, hvis I har 1 eller 2, så skal de afleveres der, og så vurderer vi, om de så er bestået denne gang. I vil i det forløb derop til ikke få noget vejledning. Det har vi simpelthen ikke, vi har ikke mere tid, desværre. Kan vi ikke og der kommer heller ikke feedback på det, men det kommer igennem en runde, hvor vi vurderer, om det er bestået. Og det er sådan, at hvis I gør det inden den dag, jamen så bruger I sådan set ikke et forsøg, som det hedder. Så kommer I stadigvæk med til den samme eksamensrunde. Og det er vildt vigtigt, at I gør det. Fordi ellers, så skal I til reeksamen. Det ligger først i august. Så kan I faktisk ikke gå til eksamen i designfaget, som ligger til sommer, fordi det er et krav for at kunne gå til eksamen i designfaget, at man skal have bestået digitale mediefaget. Det er simpelthen bare sindssygt vigtigt, at tingene bliver ordnet der. For ellers kan der desværre komme til at gå rimelig lang tid, inden I kan gå til de samme eksamener. Og så er det nok også vigtigt lige at sige, at det ikke bliver nemmere for jer, der bliver nødt til at aflevere på den her måde. Det kommer til at ligge oven i noget andet, som Rikke hun er i gang med at undervise i, så det bliver problematisk. Men det er ligesom vilkåren, der er. Ja. Så det er absolut ikke nemmere at aflevere på den her måde. Så det betyder også, at hvis man har dumpet en opgave, så er det vildt vigtigt, at man ikke bare slår op i banen, men rent faktisk får lavet de sidste også. Altså får fulgt med videre i forløbet for det hele. Fordi ellers så lige pludselig, så er der bare helt vildt meget arbejde på en gang. Ja. Yes, det var sådan set vores kommentarer. Ja. Vi ser frem til at læse blogindlæg, og vi ser frem til de næste opgaver. Og håber på, at vi stadig kan følge den her udvikling, og det bliver bedre endnu. Yes.